Hejserne sammen og velkommen til min julekalender. I dag er den 16. december. Og vi skal åbne 16. jul i min hjemme. Ja, og julekalender, jubi! Find nummer 16, som I peger i hver afsnit. Det er så hyggeligt. Nummer 16 gemmer sig i det år. Ved I godt, i morgen så er der præcis en hel uge til juleaften. Og det er i morgen, det er mandag, og vi har juleaften en mandag. Eller i hånden er juleaften en mandag. Nå, ja, jeg er juleaften en mandag, så der er uge til. Men i dag er det julegaver. Julegaver er insekt, hvis jeg skulle være præcis. Men det er den tredje advent i dag. Mærkeligt, men okay. Hvor er den nu henne? Hvis det skulle være helt rigtigt, som jeg husker, så burde der være i samme anden advent, hvor der er bare tre lys i. Og der står tredje advent. Men sådan er mig, der er godt forkert. Ja. Vi får se, om det gemmer sig ind i de andre tænde. Men det er altså tredje advent i dag. Fordi det er en søndag. Men i dag har jeg fundet på noget helt andet, en kreativ ting og noget andet, fordi vi har ikke så mange idéer, og så skal jeg finde på noget andet end kreative ting. Så i dag har jeg fundet på, at vi skal juledanse til julemusik. Og det er kun én sang, så det er ikke brændt for lange video. Og hvis I ikke har mærket ved dem, videoerne fra weekenden, nå, fra fredag og lørdag, så er det måske helt anderledes end dem, jeg laver, når det er hverdagen, eller sådan hjemme med mor. Fordi der er hjemme med min far, og så er jeg nødt til at reagerer mig over min telefon, så jeg kan kigge over på YouTube over min telefon. Så er det helt anderledes redigeret, fordi jeg kan det samme. Og det er også anderledes musik, fordi jeg har ikke julemusik over min telefon. Det har jeg på min computer. Så ja. Ja, sådan. Hvis I ikke har mærket det, og hvis I ikke har, så nu ved I det bare. Så næste weekend igen er det nok også det. Fordi der skal også hjem til far. Men jeg skal med gang med at danse, i stedet for det her snakkeri. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents. All I want for
også sit en ting. Og i dag siger vi, at vi siger den her op. Nej, sit den her. Og min mor siger, at det er Jofus. Men jeg tror mere, det er en hyrde, fordi at den har et får i hånden. Så jeg synes, det er en hyrde. Så er det hele gade med, min mor siger. Så får vi at se, når jeg får resten, om hvem der er Jofus, for jeg er mander. En af de vise mænd og Jofus. Og har sig ikke værd. Tror jeg. Ja. Så er jeg på, om der kommer flere figurer. Ja, får vi at se. Men altså, jeg skal i hvert fald hænge sit ham her over ved de andre. Så jeg skal gøre det. Nu vil jeg sige tak for at se med. Håber på at give dagens afsnit. Håber på at vi give et like, så jeg ved, om vi skal, om jeg skal have ind til næste igen. Altid husk at subscribe, og altid så kokken til, så I får en besked over YouTube. Til når jeg får de gange video op, så kan I komme ind som en af de første. Og skriv en kommentar, hvis I vil det. Og så ses vi igen i morgen. Til altid et nyt hyggeligt afsnit. Og at det er den 17. december i morgen. Og så er jeg oppe på, at I snart. Ja, I får vende snart juleferie, for jeg får juleferie på torsdag, hvor det er den 20. Skriv mig gerne ned i kommentaren, hvornår I får juleferie. Det vil gøre mig glad, når jeg får jæs. Ses igen i morgen. Ha' en god dag, og ha' en god december.